God eftermiddag og velkommen. På vegne af informationsforlag, som jeg dog ikke repræsenterer, og CEPOS, som jeg repræsenterer, vil jeg gerne ønske jer alle sammen hjertelig velkommen til dette arrangement. Og skål til dem, der har et glas med ind, og skål og tak til informationsforlag for at gør en fantastisk god gerning, som jeg håber også bliver en god forretning for jer, at udgive Alexis de Tocqueville, Demokrati i Amerika, som ligger til salg derude for 500 kroner. Det er to bind for 500 kroner, og normalt koster de 700 kroner, så det er en fantastisk handel, som jeg gerne vil opfordre jer alle sammen til at gå ud og gøre bagefter. Jeg synes, det er virkelig fremragende, at informationsforlag har kastet sig over at udgive nu efterhånden ind til flere af de her værker. Jeg holdt engang et foredrag, hvor en dame bagefter kritiserede mig for ikke at have citeret nogen, der ikke havde været døde i mindst 50 år. Og det antydede, at, at de tanker, jeg stod for, måtte være forældet. Men jeg synes jo ganske omvendt, at hvis der er nogen, der kan skrive noget, som man kan læse på den måde, man stadigvæk kan læse Tocqueville på, og så tænke, gud, er det egentlig også rigtigt? Og, noget af det, det er som om, det var skrevet i dag. Det synes jeg er utrolig fascinerende. Der var engang en kunsthandler, der sagde, at det er sådan med kunst, at det enten handler på museum eller på bålet. Og de ting, der har den form for værdi, at der er en blivende friskhed over det, det er utrolig fascinerende at læse. Så jeg må indrømme, jeg har ikke selv fået genlæst den, men jeg glæder mig utrolig meget til at gøre det, og jeg vil opfordre jer alle sammen til at gøre det. Jeg glæder mig utrolig meget til dagens debat, og jeg skal ikke sige andet end at byde ordstyren. Velkommen Henrik Dahl. Tusind tak, fordi du vil komme og, drive det her arrangement igennem. Og ja, vi kender alle sammen Henrik Dahl, sociolog osv., så jeg vil bare nøjes med at straks overdrage platformen til dig, sådan at du kan præsentere, hvad der i øvrigt vil ske. Jamen, tak for det. Og jeg skal ikke sige så meget i første omgang andet end tak, fordi jeg må komme med og få chancen for at læse den her fantastiske bog. Det, der sker nu, er først, at Mia Amalie Holstein, som står her, vil holde et lille oplæg om Alexis de Tocqueville, og så vil Henrik Gade Jensen og Rune Løbberg komme med 10 minutters oplæg og lidt replik. Det er ikke meningen, at de sådan skal skændes, eller de må gerne, men altså, jeg har nu ikke sådan forestillet mig det. Og så er det faktisk ja, og jeg skal bare holde orden på jer, men det skal jo nok gå via ordet dit. Ja, men tak fordi I alle sammen vil komme. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg har lovet lige at give en kort introduktion om Tocqueville. Bare lige for at sætte lidt ord på hans liv og på nogle af hans kongstanker. Så det vil jeg kaste mig ud i. Tocqueville, han blev født i 1805 i Paris. Han er af en normandisk aristokratisk familie, og han brugte halvdelen af sin opvækst i Paris, og den anden halvdel på det her ydmyge barndomshjem, som på et lille slot. Da han blev født, jamen, så er hans far, han noterede det her ned. Den 29. juli 1805, der blev min tredje søn, Alexis, født. Hans mor var ked af at få en søn. Og ved fødslen så havde det her barn et ansigt, der var så usædvanligt og så udtryksfuldt. Jeg fortalte hans mor, at han ville vokse op og blive en fornem mand, og jeg tilføjede spøgefuldt, at han en dag ville blive kejser. Jeg mener, at han kan bekræfte det første af min forudsigelse, men jeg håber ikke, at han vil opfylde anden del. Lad os kigge lidt på de centrale hændelser i Tocquevilles liv. Vi ved desværre ikke så meget om hans barndom. Han havde en privatlærer, som var religiøs, og som lærte ham at skrive og læse latin. Han studerede dernæst videre retorik og filosofi i Mertz på Falbergskolen mellem 1817 og 1823. Som 16-årig, jamen, så havde han en større krise. Nu er jeg lidt for langt frem der. Som 16-årig havde han en større krise. Og det hang simpelthen sammen med, at han kom til at pille en oplysningsfilosof ned fra regionen på farens bibliotek. Og den her oplysningsfilosof rystede ham i hans grundvold, fordi han blev i tvivl om, man kunne
være religiøs i det hele taget. Og begyndte at tilegne sig det her med, at man må simpelthen sætte spørgsmålstegn ved alt, som man mødte i livet. I 23-26, der studerede han jura i Paris, og det skulle have kedet ham bragt. Han ville faktisk hellere have været blandt andet militæret opfordret af sin bror, men han havde jo ekstremt dårlig helbred, så det var ikke vejen frem. I 1827 så følger han i stedet for i sin fars fodspor ind i at arbejde for staten. Han startede med at arbejde for retten i Versailles. Det kedede ham også bragt. Han sagde faktisk på et tidspunkt, at han ville hellere brænde alle sine bøger, hvilket jeg tror er en voldsom udtalelse, særligt på det tidspunkt, end han ville blive en lovmaskine det her sted. Men han lærer nogle teknikker og nogle metoder der. Han får også fulgt nogle forelæsninger i økonomi blandt andet, og også i historie. Så sker der det, at i 1830, der kommer julirevolutionen, og Tocqueville, han er jo sådan set sikret nok. Han befinder sig stadigvæk i Versailles på det tidspunkt. Men han har brug for lige at forsikre sine forældre, som befinder sig i Paris. Og hans far skriver til ham, lad nu være med at gøre noget dumt. Lad nu være med at kaste dig ind i det her. Men det gør han måske lidt alligevel. Han bevæbner sig med en riffel, og så bevæger han sig til Paris, fordi han vil gerne hjælpe med at holde masserne tilbage. Der skulle have været en masse skrækkelige oplevelser for Tocqueville på det her tidspunkt. Blandt andet Tocqueville, han ser en masse franskmænd skære halsen over på hinanden. Og det skulle have sat en dyb frygt i ham for masser, selve de her oplevelser, han oplever. Det er også en svær periode for ham med den her julerevolution, fordi at det handler jo om, at det her Bourbon-monarki, jamen det bliver slået tilbage, og han mister troen på, at det kan genoprette, men han kan heller ikke rigtig føle sig tilpas det nye sted, så han vælger i stedet for at tage en studietur til USA. Han tænker, jeg skal over og studere det her retssystem, de har i USA. Når han kommer tilbage, så trækker han sig fra sit embede, og så begynder han at skrive Democracy in America. Og den udgiver han for første gang i 1835, i første del af den, kommer her. I 1836, der finder han Mary Motley, som han bliver gift med. En engelsk kvinde, som trods hendes store jalousi skulle have været et relativt lykkeligt forhold. Og han udgiver også i 1840 anden del af Democracy in America. Dernæst så beslutter han sig for, at han skal ind i politik. Han kommer ind i underhuset, han kommer videre over i nationalforsamlingen. Og det sker det, at med februarrevolutionen i 1848, jamen så bliver han udpeget til at optegne konstitutionen af den anden republik. Han bliver også valgt til den nye lovgivende forsamling i 49, og for meget, meget kortvarigt bliver han udenrigsminister. Men der sker det, at Louis Napoleon kommer lidt til at lave et statskup. Det er jo der, hvor han blev udvalgt, og her der kommer Napoleons statskup i 1851, hvilket så stopper hans politiske karriere fuldstændig, og han var stærkt modstander af det her. Han udgiver i stedet for endnu et værk, som er The Old and the New and the Revolution, The Old Regime and the Revolution. Og han dør så relativt ung, nogen af 50, i 1859 af tuberkulose. Jeg tror, hvis man skal forstå den her periode, den her tid, jamen så i forhold til sidste gang, vi havde det her med information, der lige er udgivet Adam Smith, jamen så var det en tid før Tocqueville med optimisme, en tro på, at ting kunne blive bedre, det havde vi også med Montesquieu. Men vi bevæger os over en anden tidsperiode med reaktion og pessimisme. Og det hænger, det kan man se blandt andet på hele den her bevægelse, vi ser med Malthus, med Tocqueville og også med den romantiske bevægelse, som måske er en protest mod den nye verden. Vi skal også forstå Tocqueville ud fra, at vi har den franske revolution, som jo starter med håb, men ender i blodbad. Vi har Napoleonskrigene, som jo starter med at være et idealistisk forsøg på at forene Europa, men som ender i frygtelige ødelæggelser. Vi har den industrielle revolution, som er tænkt til at frigøre mennesket for den her landlige elendighed, men starter med at være et resultat i bymæssig elendighed. Og så har vi en udbredelse af imperier, som udsætter tredje verdens landene for nogle af de her vestens elendigheder. Og vi har altså et skift i en periode. Jeg tror, noget af det største,
største gevinst, vi har fået ud af det her skift, det er blandt andet Tocqueville. Men tiden er præget af et magtskifte fra kongen til folket, hvor at Tocqueville han begynder at tænke over nogle grundlæggende idealer, lighed og frihed. Han begynder også at det skal igen så se som et skifte. Den 17. og 18. århundrede, der har vi flere tænkere, der er det her med, at i naturtilstanden, der er vi alle født frie og lige, og det går hånd i hånd. Men Tocqueville begynder at sætte spørgsmålstegn ved, om frihed og lighed rent faktisk går hånd i hånd. Et par citater, som netop viser den her splittelse, Tocqueville langsomt begynder at få mellem de to idealer, lighed og frihed. Der er blandt andet det første her. Jeg elsker smagen af frihed, lighed per instinkt og fornuft. De her to lidenskaber, som så mange foregiver at have, dem er jeg overbevist om, at jeg virkelig føler i mig selv, og jeg er parat til at begå store ofre for dem. Man skal altså se Tocqueville som den her aristokrat, som står uden fremtid og godt kan se, at vi bevæger os mod en lige verden, og det er også nødvendigt, at vi bevæger os i den retning. Men samtidig så er han død bange for det her demokrati. Han kan ikke lide den centraliserede magt. Han kan ikke lide, at folket som helhed pludselig bliver kongen. Og han synes ikke, at vi kan med helt sikkerhed tiltro nogen så stor politisk magt. Han siger blandt andet også det her med, at han har en lidenskabelig kærlighed for frihed, en retsstat og for respekten for lov, men demokratiet har han ikke den her respekt for. Han er aristokrat per instinkt, men han frygter masserne. Vi ser altså, eller Tocqueville, han står og ser på en politisk udvikling i Europa, som går i retning af et mere egalitært samfund. Altså hvor lighedstanken styrkes af flertallet, hvor at det er materielle lighed, man fokuserer på den sociale mobilitet. Men han har den indvending, at han mener, at det har utilsigtede konsekvenser. Han mener blandt andet, at det materielle vilkår, det kan skabe en større uafhængighed blandt mennesker. Det kan afføde en individualisme, hvor at alle arbejder for at fremme egne interesser. Og den her individualisme ser han som en af demokratiets farer, fordi at fællesskabet om de traditionelle værdier forsvinder. Men også at den forfald af medmenneskelige relationer fører til bureaukratisme, centralisme og en egoisme. Og det medfører en magtkoncentration og en ensartning i lovgivningen. Så han ser en konflikt mellem individet og den moderne egalitære stat, hvor individet netop er det her uafhængige, selvtænkende, moralsindede, frie individ, og så den her lighedsdyrkelse i staten. Og løsningen, som han blandt andet lukker lidt op for, det er en frihed som i det amerikanske nybyggersamfund, hvor han ser på en frihed i det små samfund og en frihed i det store samfund, hvordan man er repræsenteret og indgår i nogle af de fællesskaber. Men det var lige lidt intro. Tak. Tak for det, Mia. Som sædvanligt, så var dine mini-foredrag fantastisk interessante og inspirerende. Jeg indser pludselig, også en forbindelse mellem det Tocqueville og Laura-bøgerne, som jeg faktisk aldrig rigtig har tænkt over. Men at Tocqueville og Lauras far, Charles Ingalls, de ville jo virkelig sådan have haft rigtig meget at snakke om. Og det, ja, det kan jeg på en eller anden måde godt forstå, og det synes jeg er en spændende tanke, vi måske kan arbejde lidt videre med. Nu er den første mand, jeg har helt suverænt fået lov til at bestemme, hvem der skal være den første mand på podiet, og det bliver dig, Rune Løkkeberg. Mange af jer sikkert kender, glimrende forfatter, kulturredaktør på Politiken, min gamle sidekammerat fra Værdikommissionen. Og nu er det altså dig, der har ordet de næste 10 minutter. Vil du stå eller sidde? Du kan selv bestemme det. Hvad kunne du tænke dig? Jeg vil sgu helst stå, tror jeg. Så er det sådan, det bliver. Du bestemmer. Værsgo, ordet er dit. Ja, jeg tror, den virker. Ja, men tusind tak for først, at bogen er udkommet. Jeg har jo selv arbejdet i mange år på Dagbladet Information og kommet med mange dårlige forslag til forlaget om helt sikre underskudsgivende bøger, som jeg mente, at de for enhver pris måtte udgive. Og jeg er glad for at se, at strømmen af den type meget, meget ambitiøse og måske ikke så voldsomt profitable udgivelser, de fortsætter efter jeg har forladt avisen. Det er virkelig
som også er, så lover jeg siger det kun én gang, det er virkelig en fantastisk bog. Den er fantastisk af mange grunde, men en af grundene er, at han rejser jo ud som en eller anden slags reportagejournalist. Altså, det er et studie af demokratiet i Amerika, som er baseret på, hvad han selv har oplevet, når han har rejst rundt og har talt med folk. Så på en eller anden måde, så er han den privilegerede turist, som i sine samtaler med folk og sine studier af de sammenstød, og den måde, folk taler på, den kunst, der er oppe, og den måde, man producerer på, udleder en hel række ting, som jeg tænker, det burde vi andre fandme også kunne gøre. Jeg har bare ikke læst andre, der har været i stand til, gennem en reportagerejse, at opbygge en teori om demokratiet, som han gør. Det er den første ting, som er meget stærk ved ham. Den anden ting, det er, at hvor man meget ofte studerer demokrati som en statsform og siger, så har vi retsstat, og hvad er lovgivningsprocesserne, hvad er domstolens stilling osv., så gør Tocqueville ikke det. Han siger, når man har de her demokratiske institutioner, hvordan påvirker det så vores måde at leve på? Hvad er en demokratisk livsform? Hvad gør det for forholdet mellem mennesker, at man har demokratiske institutioner? Og hvad er betingelserne for, at man kan have de demokratiske institutioner i livsformen? For det er klart, hvis man er i en familie, hvor faren er en gammeldags patriark, og hvis man er på en arbejdsplads, hvor bossen er en gammeldags diktator, og hvis man lever i nogle venskabsrelationer, hvor der altid er en, der er den dominerende, at så ser man også præsidenten som patriark dominerende eller boss. Hvorimod, at hvis man ligesom kan udfordre de autoriteter, så kan man også drage sine politiske ledere til regnskab. Så på den måde, så er der et kulturelt fundament for demokratiet, som han afsøger og undersøger i den her bog. Det er den anden ting. Den tredje ting, som jeg synes er meget bemærkelsesværdig ved ham, det er, at han er i stand til at fastholde en grundlæggende ambivalens over for demokratiet. På det her tidspunkt, altså mellem 1825 og 1850, er der jo masser, der skriver om demokratiet som noget, man har rædselsslagen for. Søren Kierkegaard skriver jo en litterær anmeldelse i 1846, hvor han faktisk har blik for mange af de samme ting, som Tocqueville har blik for, nemlig hvad det gør ved vores etik, og hvad det gør ved vores måde at leve sammen på, hvordan vi ser den anden, hvordan vi ser os selv. Men Kierkegaard kan kun gøre det som noget, han er radikalt modstander. Ikke? Det, der er helt vildt, synes jeg, hos Tocqueville, det er, at han kan fastholde ambivalensen. At han på den ene side, der kan han se, der går en masse ting tabt i en demokratisk kultur. På den anden side, så kan han se, at der er en masse ting, der er vundet. Og det friske blik på demokratiet, som noget, man i første omgang hverken er for eller imod, men bare undersøger som livsform, det kender jeg ikke særlig mange, der har været i stand til. Det næste er, at hans stilling er jo speciel, fordi som Mia ganske rigtigt beskrev, så er han jo barn af et aristokrati, der bryder sammen. Hans bedsteforældre tabte ved revolutionen i 1789, og hans forældre tabte ved revolutionen i 1830. Så han er et barn af et aristokrati, som taber. På den måde kan han minde en lille smule om Varnes-familien i Matador. At man ligesom bare er op imod en udvikling, hvor alt det, man troede var rigtigt og forkert, det lige så langsomt dør. Og man ved, der kommer noget andet i stedet for, men man ved sgu ikke helt, hvad det er. Og så tager han til Amerika og studerer det. Og der er det enormt godt. Det er ikke mig, der har skrevet det. Jeg citerer det bare fra min egen bog, fordi jeg citerer det her. Men der er et skide godt brev, eller der er et brev, hvor han siger det meget, meget præcist, hvad der er hans anliggende, hvor han skriver hjem, hvor han siger, jeg kom til verden efter en lang revolution, som havde ødelagt den gamle orden, men ikke selv skabt noget nyt. Aristokratiet var allerede dødt, da jeg begyndte at leve, og demokratiet eksisterede endnu ikke. Så det, han tager til Amerika for, det er jo officielt, som det også blev beskrevet, der er det for at studere det amerikanske fængselsvæsen. Men i virkeligheden, så er det for at se, hvad er det for et demokrati, der kommer. For det er den næste pointe. Tocqueville er historiefilosof i den forstand, han er overbevist om, at demokrati er en slags skæbne. At den demokratiske kultur og den demokratiske statsform er det, der vil vinde, og det, der vinder i historien. Så han tager ud for at studere den måde, fremtiden vil blive på, også i Europa. Og hans bog
skal efter min opfattelse meget langt hen ad vejen læses som et brev til franskmændene om det demokrati, der kommer, og som de er rædselsslagne. For det er en mand, der tager til det, han tror er fremtiden, og vender hjem til nutiden for at sige, det er sådan her, det bliver. Og der var på det tidspunkt, der var demokrati var jo stadigvæk et skældsord, især blandt intellektuelle i Frankrig på det tidspunkt. Og det, som demokrati konnoterede, det har det gjort helt tilbage til Platon. Det var kaos, det var anarki, det var, at der var en voldsom masse, som bestemte det hele. Altså, at demokrati betød opløsning af de faste former og opløsning af hierarkier. Og med hierarkier, der er det ikke bare sociale hierarkier. Fordi pointen er, hvis der nu ikke er nogen aristokrater, som står over andre, hvordan sikrer vi så, at der er nogen, der fastholder det fine, der står over noget andet? Ikke? Hvis vi ikke har et hierarki mellem mennesker, hvordan fanden sikrer vi så hierarkiet i tingenes verden? Og det Tocqueville, han skriver hjem til dem, det er ikke det, I skal være bange for. I skal ikke være bange for, at demokratiet det fører til opløsning af den sociale orden. Det, man skal være bange for, det er, hvad det er for en despotisme, som man kalder det. Hvad det er for et ingenmandsvælde, der kommer i demokratiet. Hvem bestemmer, når ingen bestemmer, og hvilken type magtformer får man ud af det? Så han siger, at der er et fjendebillede, som han undersøger. Han siger, at der er også noget om det. Men så er der et andet rædselsscenarie, som siger, at det er den vej, det kan gå. Den franske filosof Pierre Manon, som har udgivet en relativt ny bog om Tocqueville, han siger, at læren af Tocqueville, det er, eller Tocqueville's budskab til franskmændene er, det er meget, meget svært at være ven af demokratiet, men det er endnu sværere ikke at blive det. Underforstået, når det nu er skæbnen, så lad os få det bedste ud af det. Og det er meget sjovt, fordi der er mange demokrater, som siden har sagt, at Tocqueville var en ond antidemokrat, men der var også mange antidemokrater dengang, som beskyldte ham for at være demokrat, fordi han netop er i stand til at fastholde den der ambivalens, som jeg talte om før. Nu skal jeg lige se, hvor lang tid jeg har. Ja. Det, som jeg synes er det sjove ved ham, det er jo så nogle af de indsigter, han får. Han studerer nogle sociale fænomener, som jeg vil give nogle eksempler på her, ud fra det, han ser i USA. Der er en forudsætning, som er meget vigtig. Det er, at i Frankrig, der bliver demokratiet jo, eller i Europa faktisk, bliver demokratiet defineret ud fra som modsætning til det aristokrati, der var før. At det er frigørelsen fra den gamle privilegiekultur. Det er frigørelse fra hierarki baseret på fødsel. Det særlige ved amerikanerne, det er, at de har aldrig haft aristokratiet. At det, der er ikke gamle aristokrater, der står bagved og taler om sædernes forfald. Og dem, der kender den amerikanske forfatning, og det ved jeg jo, vi gør her i CEPOS, de ved jo også, at der står i den, no title of nobility shall ever be granted by the United States of America. Det er ligesom indskrevet i forfatningen, så det er ikke demokrati forstået som negativ kontrast til det, der var før. Det er demokrati forstået som positiv kultur, han studerer. Og der finder han siger for det første, at demokrati bestemmer han som besættelse af lighed. Altså man er besat af, at man ikke vil have det, man oplever som en urimelig ulighed. Og det vil sige en ulighed ved fødsel. Og den er man enormt sensitiv over, for man er hele tiden sensitiv over, om der er nogen, der oplever sig som bedre end andre. Den vil man ikke have, ikke? Og det er præcis den, vi kender i dag. Hvis man kan udpege nogen som elite, eller nogen, som tror, at de er bedre end andre, så kan man udpege dem. Ikke? Og det siger han, det er ligesom den kultur, det skaber. Det er, at man er besat af lighed, og man bliver hele tiden krænket over ulighed. Der er en meget stærk sensitivitet over for urimelig ulighed. Så studerer han en række fænomener, som er sjove. En af de ting, han siger, det er, at misundelse bliver til en demokratisk sygdom. Hvorfor bliver det til en demokratisk sygdom, misundelsen? Jo, det er fordi, i en gammeldags standssamfund, der skal man udfylde sin plads, og det er det, man bliver målt på. Hvis du er barn af en smed, så bliver du selv smed, og det, du måler smeden på, det er, er han god smed, eller er han dårlig smed? Man måler smeden på håndværket ud fra den plads, han er født ind i. Ikke? Det, der sker i demokratiet, det er, at i stedet for, at man defineres ud fra den plads, man er født ind i, så skal man selv bestemme sin plads.
Og derfor så bliver man hele tiden, man måler sig hele tiden, hvor langt er han kommet, hvor langt er hun kommet, hvor langt er den der kommet, hvor langt er den. Det, der var godt nok for mig lige før, er pludselig ikke godt nok længere for den anden, der er kommet længere end mig. Så i og med, at hierarkierne ikke er givet på forhånd, og man ikke er defineret ved en fast plads, så er man hele tiden ekstremt nervøs over for den sociale omskiftelighed. Man kan sige det på den her måde, at i demokrati, der kan man få en mindre bil, selvom man ikke har skiftet bil. Hvad mener han med det? Jo, at hvis nu naboen får en, der er endnu større, så bliver dine egne værdier mere værd. Ikke? Så de sociale værdier er relative. Derfor får man også den her misundelseskultur, fordi hvis der så er en, der gør det bedre, så bliver det ikke målt i forhold til et håndværk, det bliver målt i forhold til andre mennesker. Og så er vi ikke så dygtige, som vi var lige før, fordi der er en, der kommer videre. Så misundelsen, det bliver en slags demokratisk patologi. Han har en anden pointe. Han har rigtig mange pointer. Som er, at i en demokratisk kultur vil tit forfalde til utilitarisme. Den vil tit forfalde til, hvad kan det nytte? Fordi det er svært i en demokratisk kultur at sige, det er det her oppe, der er det fine for alle. Ikke? Vi kender det med det kongelige teater. Det er meget svært at sige, at vi skal have et kongeligt teater ud fra sådan en utilitarisme. Hvad er det værd for de fleste mennesker? Der er sgu ikke særlig mange mennesker, der bruger det. Det er faktisk en eller anden form for omfordeling fra de 90%, som har mindst, til de 10%, der har råd til at gå derned. Så demokratisk er det uforsvarligt. Man kan sige, hvad nytte gør det? Ikke? Det er sådan noget, som folk derimod det kan være enormt gode til. Og det er hans pointe, det er, at i det aristokrati, der kan man sige, at det her det er kunst, og det er vigtigt. Derfor skal det være der, ikke? Men i demokrati, skal man sige, har vi egentlig brug for kunst, ikke? Så det er meget svært at retfærdiggøre det, der ikke har nogen nytteværdi, ikke? Til gengæld, så er der jo et enormt solidarisk potentiale i, at det skal gøre godt for de fleste de ting. Man gør der enormt god test i det, men han er meget opmærksom på, at det er svært at opretholde en æstetisk kultur i en demokratisk kultur. Fordi en æstetisk kultur, det handler om, at der er forskelle, og i en demokratisk kultur er man sindssygt sensitiv over for det, man oplever som uretfærdige forskelle. Han har en anden pointe, eller en tredje er vi jo efterhånden nået til, som er, at oprør, det er ikke fra den her bog, det er fra den, der hedder L'Ancien Régime, oprør, de opstår ikke, når folk får det værre. Oprør, de opstår, når folk får det bedre. Ikke? Fordi det, han siger, der gør forskellen, det er dit eget blik på din lidelse. Og hvis du har oplevelsen af, at jeg lider, og jeg er elendig, og der er ikke noget at gøre ved det, det er min skæbne her i tilværelsen, så gør du sgu ikke oprør. Men hvis du oplever, at der er andre, der får det bedre, at der er andre, der får det bedre, siger du, så vil du pludselig ikke affinde dig med din plads, så vil du ikke finde dig i det, og så protesterer du. Så det er lidt i modsætning til den marxistiske elendighedsteori, ikke med, jo dårligere det går, ikke, og så knækker kæden til sidst. Nej, siger Tocqueville, det er slet ikke sådan, det er. Når folk de bliver hævet op, så kan de se, Gud, vi har sgu et valg, vi vil ikke finde os i det. Der er masser af rigtig gode eksempler på det. Noget sjovt, et godt eksempel på det, det er jo Brasilien, hvor man har haft de her enorme uroligheder her i foråret, som ud fra en marxistisk logik kan være meget svær at forklare. Men det er netop fordi folk er blevet hævet relativt op, så den ulighed, de skulle affinde sig med, vil de ikke finde sig i. Vil de ikke finde sig i længere. Og det er det, der er blevet kaldt Tocqueville's paradox. Jo bedre vi får det, jo mere kan vi se, at vi ikke bør have det dårligt. Ikke? Så derfor revolutioner kommer tit som resultater af social løft. Og han er enormt god til at udpege den der slags sociale, jeg vil ikke sige lovmæssigheder, for det lyder så mekanisk. Han er enormt god til at udpege de der forskellige spil, der er mellem mennesker. Hvor langt tager jeg? Minut eller sådan. Nå, okay. Jamen, men det, og det er derfor, han er blevet kaldt den første socialvidenskabsmand, fordi han studerer det sociale som selvstændigt felt med sine egne mekanikker, hvor man ser nogle ting, og pludselig så genkender man. Han har en anden pointe, som er, at demokratiske mennesker, de lider meget tit af restløshed. Fordi man tænker altid, at man kan blive noget andet. Ikke? Han har et eksempel med en mand, der bruger hele sit liv på at lave en mark, og så får han pludselig en idé om, jamen jeg behøver ikke være landmand. Jeg kan sgu da bare være noget andet. Så sælger han sin mark og rejser et andet sted hen. Da han så har været der, så siger han, ej, det er det tilfredsstillende, og så søger han videre.
Så det der med, at hvad skal jeg være i dag, som jo er en enorm frigørelse, det medfører også et bestandigt blik på en selv, som er evaluerende. Burde jeg gøre det her anderledes? Og som fører til lidelse ved ubestemthed og lidelse ved konstant selvevaluering. Igen, det er ikke noget, der gør, at han forkaster demokratiet. Det er bare et blik på de risici, vi skal være opmærksomme på. Og der siger han, amerikanerne, grunden til, at deres demokrati kan fungere, hvor alting er i spil, det er, fordi de har en religion, der står uden for det. At der er noget, der er fast der, som gør, at de kan håndtere alt det, der står. Det kan være, at vi kan diskutere det bagefter, religionens rolle i forhold til demokratiet. Men det er, ja, man kunne nævne, han har også en anden ting, som er, der er mange ting, som er sjove. Han siger, at demokratiske mennesker, de er så besat af deres små ambitioner om at gøre det en lille smule bedre, så de ikke har nogen store ambitioner om rigtig store bedrifter. Man er meget optaget af at øge sin egen velstand og øge sin sociale stilling med 10 cm. Men de der bedrifter, som ændrer verdenshistorien, dem er der ikke så mange af. Så der er mange mennesker, der bliver en lille smule større, men der er ikke nogen rigtig store mennesker. Til allersidst, for jeg ved godt, jeg ikke har så lang tid tilbage. Nej, jeg bliver nødt til at sige en ting mere. Han har et fantastisk godt blik også for de former for ulighed, der opstår i en demokratisk kultur. Fordi på den ene side siger han, at det her det er besættelse af lighed, det er sensitivitet over for ulighed. Men på den anden side, så udpeger han faktisk de former for ulighed, der kommer til at opstå i en demokratisk kultur. Og den ene er, han siger, at vi vil få et juridisk aristokrati. For at et demokrati kan fungere, så bliver vi nødt til at have en retsstat. Det vil sige, at ingen er hævet over loven. Loven gælder for alle, og loven er almen og gennemskuelig. Ikke? Og hvis man skal have det, så skal der være nogen, der hele tiden kan vurdere loven, der hele tiden kan dømme og fortolke loven. Så ud af den her lighed, der kommer man til at privilegere dem, der forstår ligheden. Ikke? Og det kender vi jo også med vores eget aristokrati af menneskerettighedsjurister. De får jo også en privilegeret stilling til deres eget aristokrati. Så siger han også, at i Amerika, han undervurderer, det er siden ret godt dokumenteret, at han undervurderer den økonomiske ulighed i USA, men han siger, i Amerika, der vil man gå fra fødselsaristokratiet, som vi havde i Frankrig, til at få et pengearistokrati. Og der siger han, det franske aristokrati, de synes lediggang var en dyd. For en fransk adelsmand, der var det pinligt at arbejde. Og det, der var endnu mere pinligt, det var, at man tog penge for sit arbejde. Ikke? For en fransk adelsmand, der var lediggang en dyd. Og det skabte jo en ekstrem æstetisk kultur, fordi man var optaget af alt det, der var quite useless, som vores ven Oscar Wilde ville sige, ikke? Hvor vi andre spørger, hvad skal det nytte? Tredje ting, han siger, og der er han fuldstændig antidemokrat, han siger, der er et område, som ikke kan demokratiseres, og det er det intellektuelle. Fordi der er indstiftet en guddommelig ulighed i vores intellekt. Der er nogen, der er kloge, og andre, der er dumme. Og hvis det er sådan, vi prøver at udligne det, så bliver vi alle sammen dummere. Den forestilling om, at vi alle sammen skulle kunne blive lige kloge, eller har ret til at tage del i samtalen, er han skeptisk overfor. Allersidste ting. hvis man skal rette en kritik mod ham, så er det, at han efter min opfattelse analyserer samfundet, som om det er styret af én logik. Altså han tror, at alt vil blive demokratisk. Ikke? Og det vil det jo ikke. Altså hvis man ser på vores sportskultur, så er det jo ikke demokratiske helte, vi har der. Vi kan sagtens håndtere at være demokrater, når vi er i en samtale, og bagefter se en fodboldkamp, hvor vi dyrker Zlatan Ibrahimovic for alt muligt vanvittigt, som vi ville tage stor afstand fra, hvis det foregik i klasselokalet. Samtidig med, at den demokrat, vi ser i klasselokalet, ville vi synes var en pinlig skikkelse på fodboldbanen. Ikke? Vi har også en forståelse for, at vi vil have noget at se op til, samtidig med, at vi ikke vil have, at der er nogen, der ser ned på os. Så det, man egentlig kan korrigere demokratisk på det æstetiske felt, på sportens felt osv., det har han ikke noget blik for. Det mener jeg heller ikke, han burde kunne have noget blik for. Det er rystende så meget godt, han har forudset. Tusind tak. Det her med manglen på ambition er jo en fantastisk pointe. Nede i Skærbæk, hvor jeg kommer fra, der boede ejeren af Carls Tivoli, og han tjente styrtende med penge, og det fejrede han ved at købe et parcelhus, hvor alle målene var gange med halvanden. Og det er jo netop den her meget, meget lille
storhed, som du beskriver. Men forsynet spiller jo en stor rolle hos det Tocqueville og det guddommelige. Og det guddommelige, det er du jo ekspert i. Sovende fræst, magister i filosofi. Det er dig, der har ordet nu. Værsgo. Mange tak. Det er en glædens dag i dag her, når vi går ind i november, at kunne fejre, at Informationsforlag har udgivet Tocqueville's Demokratiet i Amerika i en komplet udgave. Og stort tillykke til Informationsforlag over, at de tør gøre det og gør det, fordi det har vi ventet på i mange, mange år. Denne dag, hvor vi kan læse Tocqueville i komplet på dansk. Han er tidligere udgivet lidt på dansk. Faktisk i 1844 kom det første uddrag af Tocqueville's Demokratiet i Amerika, oversat af Hothar Hage, som var fuldmægtig hos Orla Lehmann. Og grunden til, at det blev udgivet, så vidt jeg kan orientere mig i hvert fald, det var, at Orla Lehmann var på dannelsesrejse i 1840'erne i Europa, og det skriver han om i sine erindringer. Der mødte han faktisk i Paris Alexis de Tocqueville i 1842, og han skriver: De fordomsfrieste anskuelser fandt jeg hos Tocqueville, hvis halvt bretonske, halvt engelske blod og nordamerikanske studier sikrede hans mægtige logik et virkeligt overlegent standpunkt. Også over hans opfattelse af Frankrigs fremtid hvilede der en dyb melankoli. Han mente, at intet i verden ville kunne hindre demokratiets ustandslige sejr, og at denne med fatalistisk nødvendighed ville føre til frihedens undergang. Han udtalte meget, der nu bagefter står for min erindring som virkelige spådomme. Jeg synes egentlig, at Lehmann her rammer meget præcist, hvad Tocqueville står for, både sådan indholdsmæssigt, men også stemningsmæssigt, altså den her fatalistiske nødvendighed, han sporer hos Tocqueville. Og jeg tror, det var på grund af Lehmann, at han så satte oversættelsen i stand, så den kom på dansk. Den er cirka 200 sider, så det er kun et uddrag. Og det er udgivet i det skrift, der hedder Gengangeren, som blev redigeret af D.G. Monrad. Men det har ikke, så vidt jeg kan se, har det ikke haft nogen dansk virkningshistorie. Jeg har ikke set nogen referencer til, hvor man har læst det og diskuteret Tocqueville og de nationalliberale, der repræsenterede tidsånden i 1840'erne og 50'erne i Danmark. Nærede slet ikke den skepsis, det burde de have gjort, men de nærede slet ikke den skepsis over demokratiet, som Tocqueville udtrykker. Heller ikke Orla Lehmann. Så det er gået lidt ligesom med oversættelsen af Adam Smith fra 1870'erne, der også blev oversat til dansk, eller dansk-norsk, men heller ikke fik nogen virkningshistorie i dansk sammenhæng. Så kom der et andet lille uddrag af Tocqueville på dansk i 1978, oversat af Poul A. Jørgensen. En lidt dårlig oversættelse og meget spredt osv. Den er på 160 sider, så det er ikke så meget, der er med der. Men alligevel meget prisværdigt, at en skolelærer fra Hårby på Fyn satte sig for at gøre den danske læseverden opmærksom på Alexis de Tocqueville, og for mange af os her, tror jeg, at det årsagen til, at vi overhovedet kender Tocqueville, det er, at det er faktisk, at han tog initiativ til at få oversat og udgivet Tocqueville, og så pådrog han sig en stor gæld og døde vist af det. Så det er jo trist nok. Ord som visdom og klogskab er ikke nogen, man bruger så meget i dag, men hvis jeg skal beskrive Tocqueville i et ord, eller få ord, så er det, at jeg kender ikke nogen, jeg har ikke læst nogen, som er så indsigtsfulde eller kloge, visdomsfulde som Tocqueville. Han er derfor også svær at genrebestemme. Altså, hvad er det her for noget? Vi var lidt inde på det. Er det rejsebeskrivelser? Er det Hakon Milke, der er afsted og rejser rundt i verden og skriver om det? Nej, det er det på en eller anden måde ikke. Det er sådan en reflekterende rejsebeskrivelse, hvor han prøver at uddrage nogle generelle pointer ud fra det, han ser og oplever ude i verden. Hvis jeg skulle sammenligne med noget, som ligner det en lille smule, så er det egentlig George Orwells rejselitteratur. Der er lidt på samme måde med, ud fra nogle konkrete iagttagelser, generaliserer man til nogle mange, meget interessante og spændende tankegange.
Jeg havde en professor på filosofi på Københavns Universitet, Mogens Blevad, og hans genre bestemte, Tocqueville ved at sige, det var beskrivende sociologi. Altså det var ikke sådan analyserende, det var beskrivende sociologi, hvor han derudfra prøver at sige noget generelt om, om det samfundsmæssige. Ja, og der skal vi så tænke på, at da han rejser til USA i 1830'erne, Tocqueville, der har man så haft cirka 50 års demokrati i USA. Og set med en europæisk optik, der er det jo sådan et stort, sådan lidt vildt samfundseksperiment, de er i gang med i USA. Altså, de vil lave et samfund uden en konge. De har ikke noget aristokrati til at sikre orden og kontinuitet. Det er ligheden, de fokuserer utrolig meget på i Amerika, med uafhængighedserklæringen osv. Og så det er med store undrende øjne, man så på Amerika dengang fra Europas side. Vi skal også tænke på, at USA er jo, det ser jeg tit jo i undervisning, er det længst kontinuerlige konstitutionelle demokrati, vi har i verden. Altså 1776 eller 1789, hvornår man vil datere det fra. Men altså i 1830'erne, hvor er vi henne i Europa der? I Danmark har Frederik den 6. sagt, at, der skal sandelig ikke skal være demokrati i, og heller ikke ytringsfrihed i Danmark osv. Ikke også? Altså at vi er i enevældens tid, om end der er en gryende opposition på vej osv. Så der er ikke rigtig nogen demokratiske lande overhovedet i Europa, måske med England som en undtagelse. Frankrig, hans far, Tocqueville's far, var jo tæt på at få hovedet kappet af under den franske revolution, og så var der ikke nogen, der hed Alexis i dag, og så kunne vi ikke læse det værk. Den franske revolution står jo som, hvor man prøvede egentlig det samme som med den amerikanske revolution, men endte meget hurtigt i blod, tyranni, processer, og så slog det bagslag, så man fik en kejser. Og den sammenligning mellem den, og jeg må sige til Torben Mark, jeg skylder en artikel om til Libertas om sammenligningen mellem den franske og den amerikanske revolution, for det er faktisk rigtig interessant, at man i samtiden så dem meget som de samme revolutioner. Altså når Jefferson og Adams og så videre var i Frankrig, jamen så havde de et stærkt broderskab med de franske revolutionære, og det var franskmændene, der hjalp amerikanerne mod britterne, og så videre. Så der var en meget tætte forbindelse mellem Frankrig og USA, og de så hinanden som parallelle bevægelser, der ville og gjorde det samme. Det er også derfor, der er en frihedsgud skænket af franskmændene i New York. Ikke også? Det er jo ikke britterne, der har skænket den. De forsøgte at slå oprøret ned med hård hånd. Så der var tætte forbindelser. Og hvad er det så, der gør? Fordi de kunne ikke se det i samtiden. Hvad er det, der gør, at den amerikanske revolution udvikler sig anderledes end den franske? Altså den amerikanske giver fundamentet for det mest stabile konstitutionelle demokrati, verden har set til dato, mens den franske revolution meget hurtigt ender i excesser, og i dag har man den femte franske republik, altså fem forskellige i hvert fald konstitutionelle styreformer, mens Amerika har haft et og har den samme grundlov, som man så kun har tilføjelser til. Så det var jo de øjne, han kom til USA med. Altså, de her farmere på østkysten i USA, hvad er det, de har i gang i, så at sige? Hvor vil det ende? Og det er jo så der, han kommer med mange af sine spændende betragtninger. Jeg vil også nævne nogle konkrete eksempler fra hans værk, ligesom Rune gjorde. Og det første, der tre eksempler, hvis ikke det bliver til flere, men også for at få spændvidden i hans tankegang. I starten, der beskriver han, i oversættelsen her hedder det, det kommunale system i Amerika. Det lyder lidt kedeligt, men kommune på fransk, det har mere association af nærsamfund, eller på engelsk hedder det township. Og der siger han for eksempel sådan noget, at det kommunale samfund, eller landsbysamfundet, sognet, findes hos alle folk, uanset deres sædvaner og love. Det er mennesket, som opretter kongerigerne og skaber republikkerne. Kommunen eller landsbyen synes at komme direkte fra Guds hænder. Altså at alle samfund konstituerer sig i det lokale, og så alt, hvad der bygges oven på det, er stater
og republikker, det er noget, som er konstrueret. Og der har han den her forståelse af det lokale og det små, og så det centrale og staten. Men samtidig siger han, at den lokale frihed er den mest sårbare frihed af alle. Blandt alle frihederne er kommunernes frihed, som er så vanskelig at etablere, også den, der er mest udsat for indgreb fra regeringsmagtens side. Den kommunale frihed, og altså undskyld det ord kommunal på dansk, det er altså dårligt oversat, men den kommunale frihed, altså commune, det er jo fællesskab, den lokale fællesskabs frihed unddrager sig, om man så kan sige, menneskets egne anstrengelser. Det er ligesom noget, der opstår hver gang mennesker mødes og er sammen, så konstituerer man sig i små fællesskaber. Og det er i de fællesskaber, de frie folks styrke ligger, altså i de her lokale fællesskaber. Og jeg synes, det er fantastisk, hvordan han ud fra igen studiet af Amerika, studiet af farmere i Virginia, er i stand til at konkludere noget, som kan bruges i mange andre generelle sammenhænge. Et andet, som minder lidt om det, jeg vil fremdrage, det er jo også, at, og det skal man tænke på, når han studerer USA, så ser han noget, der er meget, meget homogent. Altså han ser, at USA er 13, 14, 15 stater, og de er meget ens. Det er briter, og de har samme sprog og tankegang, alle sammen. Og derfor kan de være en union, siger han. Nu bliver jeg måske lidt aktuel her, ikke også? Men altså, han skriver for eksempel, fra staten Maine til staten Georgia er der cirka 400 mil. Der er imidlertid mindre forskel på civilisationen i Maine og den i Georgia, end der er på civilisationen i Normandiet og Bretagne. Maine og Georgia, der ligger hver sin ende af et stort rige, har der af naturlige grunde reelt lettere ved at danne en konføderation, end Normandiet og Bretagne ville have det, som dog kun er adskilt af et åløb. Så det han ser, det er jo, at fra det store udstrakte USA, jamen de er utrolig ens, og derfor kan de også have en fælles politisk konstitution, mens hvis du går i Frankrig og overskrider et åløb, jamen så går du fra den ene verden til den anden verden, og de kan dårligt nok have noget politisk fællesskab. Den næste ting, jeg lige vil også op, det er også noget om, det som Tocqueville jo altid citeres for, det er det afsluttende, altså hvor han ligesom forudser eller frygter for, at demokratiet udvikler en despoti, sådan en demokratisk blød tyrannisme, blød totalitarisme, hvor alle mennesker bliver ens og affødt af de mekanismer, som også Rune har gjort opmærksom på. Og den her nannystat, hvor alle sammen bliver ens. Men der er et lille træk, som jeg egentlig også vil fremhæve her. Det er, at han hævder, at demokratiske mennesker har en tendens til at dyrke formløshed. Formløshed. Formløshedens tyranni, som man kalder det også. Demokratiske mennesker føler en instinktiv foragt for former. Formerne vækker deres foragt og ofte deres had. Og så siger han, det er meget trist, fordi netop i et demokrati, hvor man ikke har aristokratiet til at skabe, så at sige, rammer, så er det meget vigtigt, at man har, så at sige, former. Og her tænkes både på konkrete omgangsformer, men der tænkes så egentlig også på det, som en grundlov, en konstitution giver, nemlig barriere, rammer. Han siger, denne ulempe, som demokratiernes mennesker finder med formerne, er dog det, som gør de sidstnævnte så nyttige for friheden, i det deres vigtigste fortjeneste er at tjene som en barriere mellem den stærke og den svage, mellem den, der regerer og den, der regeres. Så det er jo det, som formerne egentlig tjener til, og der ser han den udglatning, udsvævning, som er i demokratiets lighedstendens. Jeg har to pointer mere, som jeg vil komme med. Det ene det er, at han var gift med engelsk, og han rejste meget i England, Alexis de Tocqueville, og der er også øvet nogle spændende rejseberetninger fra, hvor han besøger industrialiseringens England, Manchester. Han ser det jo som om, det er paradiset, der er ved at komme på jord i England. Ser industrialiseringen som noget virkelig positivt.
Og så lærte han John Stuart Mill at kende, og John Stuart Mill han anmeldte demokratiet i Amerika i to store artikler, først første bind og så andet bind i 1835-1840, tror jeg det var, jeg tror det var Westminster Review. Og det er meget interessant, fordi de var rigtig gode venner via hans engelske kone, men Mill han siger, han har ret i mange af sine forudanelser eller spådomme, Tocqueville, men han har en forkert årsagsforklaring. Hvor Mill, selvom han er liberal, så han meget mere kapitalismen, industrialiseringsudvikling, det kommercielle, commercial society, det ser han som lidt en fjende. Det er den, der gør, at man bliver ensrettet, bliver ligestillet, får hele det her lighedsbrev. Det er et produkt af den industrielle, kommercielle kultur. Og Tocqueville svarede her, mener jeg, at hvor Tocquevilles forklaring jo ligesom er, der er ikke noget vejen med økonomien, der er ikke noget, det er også pænt at sige her, der er ikke noget vejen med markedet, ikke også, men det er de kulturelle strømninger, der er ovenpå, der er problemet, altså den tidsånd. Demokratiet er en tidsånd, en kultur, en mentalitet, og det er den, der er problemet. Det allersidste, jeg så vil sige, det er, at og det er jo til Jacob Magaard og til Informationsforlag, der er jo rigtig meget andet, man også kunne udgive af Tocqueville. Og Rune tog faktisk lidt hul på det, fordi han skrev senere, og Mia nævnte det også, altså han skrev en bog, der analyserede den franske revolution, og hvor Tocqueville jo havde den forklaring af revolutionen, som også Rune refererede, nemlig at revolutioner opstår ikke, fordi folk er undertrykte, men de opstår, når regimer forsøger at reformere sig selv. Fordi når regimer først åbner op for reformer, så kommer den her misundelsestendens, og så begynder folk at vil have mere og mere og mere. Hvis bare det holder sig undertrykkende hele tiden, så er der ingen problemer. Men når et regime begynder at sige, nu skal vi have en lille smule demokrati, rådgivende stænderforsamlinger, som i Danmark 1831, eller hvad det nu er, jamen så vil man have mere og mere. Og den bog, der gennemgår han faktisk minutiøst det franske samfund op til den franske revolution, og prøver at påvise modsat de fleste revolutions, altså en romantiske revolutionshistorier med det undertrykkende franske gamle regime, ikke også? Og så stormer man Bastillen, og så kommer friheden den vej, hvor Tocqueville sådan, så at sige, vender det om. Nej, det var regimet, der var i gang med at reformere sig selv, og så løber det løbsk, så at sige, den forventningsinflation, som man sætter i gang ved, at et regime forstår. Og det har været rigtig meget fremme, og man brugte Tocqueville rigtig meget i forbindelse med Gorbachev, Glasnost osv. Kan et regime reformere sig selv, uden at det løber sig selv over ende? Og man så meget i Gorbachevs skæbne, eller Sovjetunions skæbne, det en indfrielse egentlig af det, af nogle af de ting, som Tocqueville han allerede forudså i det gamle regime og revolutionen. Og det er igen det, der er så genialt ved Tocqueville, det er, at han vender nogle af de måder om, vi måske traditionelt ser på det, og så giver det en ny forklaring, eller en ny måde at se tingene på, og som jeg også jo synes er rigtig interessant og profitabel at se det på den måde. Nå, men nu skal du ikke stå op mere, så jeg må hellere holde op nu. Tak. Det var jo lige så spændende, som jeg havde forventet, også denne her gang. Nu har I jo så lige chancen til hurtigt at kommentere det, som I hver især har sagt, hvis der er noget, I absolut føler, der må siges. Og så er det jeres tur. Værsgo. Jeg har faktisk ikke noget, der er i hvert fald ikke noget, hvad jeg tænker, det må jeg virkelig påtale. Det er vel nok forkert. Det har jeg egentlig ikke umiddelbart. Der er jo masser af ting, man kunne sige, men jeg ved ikke. Nå, men jeg har heller ikke modsat, desværre. Altså, igen, det som Rune kaldte ambivalensen eller tvetydigheden hos Tocqueville, det tror jeg er noget af det, som er meget ansporende at læse, fordi man ikke ved sådan, han er iagttagende, og man ved ikke helt, hvor det fører hen, ikke også? Og så udtrykker han sig sådan forsigtigt, spådomsagtigt. Og det er det, jeg synes er meget, meget inciterende ved at læse Tocqueville i hvert fald. Så, Godt, tak for det. Altså, nu er det så sådan set, ja.
Men jeg vil så også lige stille jer begge to et spørgsmål, fordi I lægger op til det begge to, men vi fik i hvert fald mindre at vide, end jeg måske havde forestillet mig. Og det er de Tocquevilles historiesyn. Fordi han gør jo det, hvor jeg først gjorde en anmærkning til mig selv, at han skriver om forsynet. Og det bliver så hans model, at forsynet har bestemt det ene og det andet, og du er også inde på det, altså, at Gud har forordnet sådan og sådan med intelligensen osv. Og når jeg så er færdig med ligesom at grine lidt det med forsynet, så tænker man, nej, men forsynet, det er jo det greb, som historikere i 1800-tallet benyttede sig af. Det svarer jo virkelig til i dag, så er det sådan gået ind i sådan en almindelig sociologi som moderniteten eller sådan et eller andet. Det er sådan blevet vores dages forsyn. Men kunne I ikke prøve begge to at sige noget om, hvad er så hans historiesyn? Altså, hvor har han sine historiefilosofiske idéer fra? For der er jo en eller anden form for historiefilosofisk rød tråd, hvor han sådan virer udenom hele tiden ved at tale om forsynet. Men hvor er han egentlig? Jeg ved ikke, hvem er der vil først. Ja, jamen det jeg kan godt prøve at lægge ud. Altså, han er jo ikke sådan, og det er jo det gode ved det, det er ikke sådan, at man skal starte med 50-siders metodeafsnit før, når man går i gang med her. Han går lige direkte i gang med, det der interesserede mig ved USA var sådan og sådan og sådan. Altså, og det er jo det, der er så befriende ved ham. Og han var jo heller ikke særlig sådan, han var jo i den forstand ikke en scholar, kan man sige, ikke også? Altså, at han havde tilbragt meget tid på universitetet med jurastudier. Og det, kan man sige, det er sådan det befriende ved ham, at han har den her sunde fornuft intakt, eller hvad skal vi sige, meget iagttagelsesevne. Men det han, og det var også det, der han var uenig med blandt andet med John Stuart Mill om, det var jo, at hvad er det, der driver historien? Og der mente Tocqueville jo, at det, der driver historien, det er forsyn, eller man kan også sige ånd, ikke også? Det lyder helt hygiejensk, men altså, at det jo ikke, altså, hvor Mill jo sådan set mente, at der var noget i den økonomiske struktur, der ligesom skabte nogle, altså næsten marxistisk, ikke også, skabte nogle konsekvenser, så ser Tocqueville, der er jo næsten ikke noget om økonomi i hans værk her, ikke også? Og det, der skaber fremtiden, det er en mentalitet. Men hvis jeg lige må spørge tingene, han har jo allerførste i bogen, har han jo det her med kilden til magt, hvor han starter med, at han siger, gå 700 år tilbage, se på Frankrig, først er kilden til magt, den er jordejendom, så bliver den penge, så bliver den viden. Altså han har på en eller anden måde, der har han jo en slags historiefilosofi. Ja, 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 ja. Det er vel også kun i en intellektuel, altså i en moderne verden, at netop, at hvad skal vi sige, at mentaliteten eller ånden eller idéerne har den kraft, som de har, ikke også? Altså det vil de jo ikke i samme omfang have i tidligere sådan, selvom jeg tror, han siger jo et sted der, apropos det, som Rune også sagde, det er, at i romertiden, det er jo så mærkeligt, i romertiden, der kunne man myrde en hel familie, hvis de var konkurrenter til magten, uden nogen blev forarvet over det, for det var bare kutyme. Og i et demokratisk tidsalder kan man ikke gøre den mindste forskel mellem mennesker, det var misundelsen igen, uden at folk bliver vildt forarvet, ikke også? Og det er jo igen den mentalitet, der er, og den der er afgørende, ikke også? Altså, med forsyn kan man også sige ånd, eller historiens motor, ikke også? Men han har jo ikke læst, har Tocqueville slet ikke læst nogen af dem, han kunne knytte an til, sådan nogle Giambattista Vico, eller Hegel for den sags skyld, ikke også? Eller noget som helst i den stil. Han er fransk protestant, ikke også? Og lidt inspireret af sådan jansenisme i hvert fald, ikke også? Men det er jo ikke noget, der giver sådan særlig meget rygstød til det her. Så når han beskriver det, så er det jo meget som metaforik, der i og for sig, han mangler flere begreber til at kunne sætte det på, ikke også? Der vil det egentlig være en spændende opgave for os andre måske, ikke også, i eftertiden, at prøve at mere konkret at sige, jamen, hvad er det, der driver det? Fordi hvad er en tidsånd? Hvad er en tidsånd for noget, ikke også? Den er utrolig stærk, ikke også? Og den, går man imod den, så bliver man knust, ikke også? Som Viggo Hørup sagde, ikke også? Og er du med den, ikke også, så kan du ride på den til samfundets spidser. Hvad er det for noget? Fordi det giver jo sådan set ikke mening, kunne man sige. Men det er jo det, Tocqueville beskriver i Demokratiet i Amerika, at der med demokratiet kommer en tidsånd frem, som maser sig som sådan en jugonautisk kraft,
maser sig igennem og sætter sig i sindene over alt i sindene, som i følelser, i manerer, i gemyttet og så videre, ikke også i ambitionsniveauet, over alt sætter den demokratiske mentalitet sig i sindene hos det demokratiske menneske. Og det, der er så sjovt, det er, at jeg synes jo godt, vi kan se, især afslutningen på Demokratiet i Amerika, jeg synes jo tydeligt, vi kan se med den moderne velfærdsstat, at han har meget ret i nogle af sine profetier. Men han så det altså ud fra at ride rundt blandt farmere, tobaksavlere i Virginia, ikke også, og i de der østamerikanske stater, at han kunne se, at det var i kim. Det synes jeg er helt, helt, helt utroligt, at han kan gøre det, så at sige. Rune, du markerer også, med, inden jeg lige giver dig ordet, altså, du kan godt overbevise mig om det der med ånd. Det er ikke så længe siden, jeg havde anledning til, og det er selvfølgelig kun et øjebliksbillede, at sidde og se på alle de lande i Europa, som har AAA-rating lige nu, og de er protestantiske alle sammen. Det synes jeg var utroligt tankevækkende. Altså, det er bare sådan, hvis du vil have orden i dine pengesager, så skal du overdrage dem til en protestant. Det er der åbenbart noget, der kunne tyde på. Så der er altså også en eller anden ånd, som spiller en rolle. Der er kun et protestantisk land, der ikke er AAA, det er Island. Altså, og der er ingen katolske lande lige nu, som er lykkedes med at komme helt op på AAA. Så den der ånd betyder jo altså et eller andet. Og så er dig, Rune. Ja, man kan sige... Lad mig lige sige en ting til det der med protestant, altså for Weber med den protestantiske ånd, det var jo kalvinisme, han tænkte på, ikke? Det var ikke lutheraner. For ham er det jo to forskellige ånder for at redde ham ud af den. Det næste er, at Hegel har jo den historieopfattelse, som er meget mærkelig, når man ser tilbage på den, nemlig at vi mennesker, vi er en slags vehikler for en verdensånd, så den realiserer sig selv gennem os. Verdensånden vil ikke kunne komme ind i vores sæder og vores skikke og vores stat og vores institutioner, hvis ikke det var for menneskene. Så menneskene er vehikler for den her ånd, som vi så realiserer i en eller anden form for stat og en sædelighed. Det er skide godt beskrevet, hvordan det er i og for sig, og hvordan det både bliver et fælles moralsk område, hvordan det bliver et juridisk område. Men det Hegel ikke har, det er, at han har ikke et blik for samfundet som sted, hvor der er selvstændige logikker, men det har Tocqueville jo, så derfor kan han på den ene side sige, ja, der er den her ånd, som er imod privilegier, og den her ånd, som er en stadig større sensitivitet over for privilegier, der kan udpeges som urimelige. Men på den anden side, så sker der noget mellem mennesker, som ikke er indskrevet i de idéer på forhånd, ikke? Og det er det, der gør ham stærk, det er opdagelsen af det sociale felt, samtidig med, at han har en eller anden form for bevidsthed om en historie og nogle idéer. Så vi ved, de her idéer dominerer, men vi ved ikke, hvad udkommet af dem er, ikke? For eksempel, vi vil ikke have, at der er nogen, der bestemmer over os, som vi betragter som illegitime autoriteter. For at det skal kunne fungere, så bliver vi nødt til at tilskrive den offentlige mening relativt stor vægt. Hvis der ikke er nogen aristokrater, der kan bestemme, hvad er pænt og hvad er grimt, hvad er god smag og hvad er dårlig smag, så får den offentlige mening enormt meget, skulle jeg have sagt. Han siger, jo mere ensartet folk bliver, jo mere måler de sig selv op imod den offentlige mening, jo mere flat samfundet bliver socialt hierarkisk, jo mere bliver det udsat for alle mulige modeluner, der drøner ind over os. Og der er han så opmærksom på, okay, vi vil ikke have den gamle form for uligheder. Vi vil ikke have den gamle form for ufrihed. Men her kommer så en anden magtspiller ind i billedet. Fordi når den offentlige mening bestemmer, hvem er den offentlige mening? Hvordan drager du den offentlige mening til ansvar? Ikke? Der er ligesom ikke nogen aristokratisk instans, der siger, hallo, Lars Løkkes diæter, det er under 9.000 kroner. Det ruller bare, og vi snakker alle sammen med på det, og man kan ikke melde sig ud af det. Ikke? Og hvis man får en beskyldning i den offentlige, som cirkulerer i den offentlige mening, så er det for lavt til, at mange vil bringe det op selv. Der er ingen selv, der vil stille op og sige, det her, det synes jeg bare er for dårligt, men så kører det, og så kan vi alle sammen snakke med på den. Vi kender det godt lidt fra medierne med, at nogle gange så er det bare rart, at tabloidpressen, de breaker et eller andet lort. Så kan vi andre sige, nu er den jo ude, og så kan vi snakke. Der er historier, vi venter på, vi andre kan dække med på. De skal bare gøre det grimme arbejde. Så tager vi afstand fra det forbandede svineri, og så går der en måned, så er vi på, ikke?
Og præcis det der med, at der i de her logikker, der opstår nogle ting, som vi ikke havde forudset, og der opstår nogle andre former for ufrihed. Det gør jo for det første, at det der med skæbnen, ja, den er givet på et idéniveau, men den er ikke givet på samfundsniveau. Men det gør jo for det andet også, at vi kan korrigere, ikke? Vi kan korrigere de her udviklingstendenser. Men den tredje ting i det, det er skide godt set af ham, synes jeg. Han siger et sted, at i en demokratisk kultur er der ingen mand, der kan stille sig op og opvise alle om, at en idé er rigtig. Du kan ikke stille dig op og udbrede en idé, og så bliver den realiseret alle mulige steder. Ikke? Det vil sige, at hvis man skal ind og korrigere, så er det ikke nok at stille sig op på en øltønde og sige, at det er sådan her, det hænger sammen. Nu skal I bare gøre, som jeg siger. Ikke? Så bliver man ligesom nødt til at få det indskrevet i den offentlige mening. Og der har jeg så lidt større tillid til den offentlige menings læreprocesser og sådan noget, end han har. Så derfor kan han jo godt, har han på den ene side et næsten fatalistisk historiesyn. Den gamle orden bliver smadret. Varnes går under, ikke? Men hvad det er for forbandet småborgerlighed og vulgære smag og offentligt anonymitetstyranni, der kommer i stedet for, det ved vi faktisk ikke. Så de to ting, en allersidste ting, så skal jeg nok lade være med at sige det. En allersidste ting, der, han er jo også meget opmærksom på, hvad naturen betyder. Han er jo meget opmærksom på, at den amerikanske frihed er tæt bundet til, at det er en grænseløs natur. At hvis du ikke vil finde dig noget, slår du dig sgu bare ned et andet sted. Det er jo derfor farmeren ude østpå, som tænker, jeg er tobaksfarmer, nej, det vil jeg ikke være alligevel, jeg vil derover, ikke? Og der siger han, at netop i en kultur, hvor du hele tiden kan slå dig ned et nyt sted, der måler du tingene op imod hinanden, altså tingene bliver kompatible, du kan veksle dem, ikke? Og det kan du ikke på samme måde i en begrænset natur. Så han er meget opmærksom på, hvad eksternaliteterne siger. Og så en allersidste ting til det, det er, han er jo ikke konsekvent. Altså, man ser jo mange forskellige iagttagelser hos ham. Man ser også et lidt andet blik i andet bind, end man gør i første bind. Og hvis man læser den bog, der hedder Souvenir, altså som er hans erindringer, og hvor han ikke har det samme samfundsmæssige stof at udvikle sig, så er han anderledes uinteressant. Altså, når han står uden for verden og jagter han, så er han sgu bare lidt Hans Christian Varnes eller Maud, der står og siger, alle de grimme mennesker over på den anden side, vores børn skal ikke. Men han har ikke den friskhed i blikket, som han har, når han går ind i fænomenet. Ikke? Pludselig i USA, så får han øje på de der indianer. Skriver meget om indianer. Ikke? Siger han, indianerne, de har sgu det samme som det gamle franske aristokrati. De har et æresbegreb. Ikke? Pludselig finder han hos de vilde det samme, som han kan se hos sin egen aristokrater. Så fordi han har det der sensitive blik, så bevæger han sig hele tiden. Og det udvikler så teoretiske selvmodsigelser, som man også kunne kalde for erkendelser. Tak skal du have. Så er det jer, og jeg har lige et procedurespørgsmål til jer her på Cepos. Der plejer at være en mikrofon, som det er meget vigtigt, at man taler ind i, af hensyn til, at det her kan blive optaget. Hvem vil have lov at stille det første spørgsmål? Der er en her på første række. Hallo. I har talt meget, men I har ikke sagt noget om hans syn på pressefrihed og forsamlingsfrihed og politiske rettigheder. Jeg har indtryk af, at det var han ikke sådan særlig tilhænger af. Rune har jo sådan set sagt det. Altså han er jo netop ikke, selvom han var uddannet jurist, så var han jo ikke interesseret i den der sådan traditionelle demokratiske diskussion om forfatning og statsmagtens indretning og så videre, og arven fra Montesquieu og så videre. Altså, så det går han faktisk. Han er jo den der beskrivende, hvor han ser det ikke som paragrafer eller noget, men ser det som, ja, som ånd, hvis man skal bruge det der gammeldags udtryk. Jeg mener slet ikke, han skriver om det, men han tager jo ikke sådan en normativ stilling til. Han har ikke sådan en prescript for, hvordan man skal indrette statsmagterne og så videre. Men det er jo det, der er befriende, fordi vi har så meget af alt den anden diskussion af konstitutionelle teknikaliteter. Men han skriver, at pressefriheden er en forudsætning, altså at den offentlige mening får den bliver en enorm magtfaktor i et demokratisk samfund, og derfor er pressefriheden også en forudsætning for, at det kan fungere. Det andet, som er interessant, netop som også Henrik er inde på, det er jo hans sensitivitet over for den amerikanske Supreme Court. Altså, fordi den nævner han faktisk. Det der med, at den får stilling som en, der kan blande sig i lovgivningen.
Og der er en meget sjov ting, det er, at den iranske forfatning er faktisk lavet med den amerikanske forfatning som forbillede. Det, der hedder Supreme Court i USA, det hedder bare Vogternes Råd i Iran. Har du også markeret? Ja, værsgo. Jeg troede, en af Tocquevilles hovedspørgsmål, det var forholdet mellem demokrati og diktatur. Han mener jo nærmest, at demokratiet er en afart af diktaturet, hvor flertallet bestemmer over mindretallet. Jeg synes, det er den helt afgørende forudsætning for at forstå Tocqueville. Det er netop hans forskel mellem hans analyse af forholdet mellem magt i diktatur og demokrati, og forskellen er næsten minimal. Altså i demokrati, der vælger vi diktatorer for 4 år gangen. I diktatur, der vælger man måske sig selv. Jeg synes ikke, der er så stor forskel. Jeg synes, det vi oplever netop i de fleste lande, og også i demokratier, det er den samme absurditet, som findes i diktaturer. Og det synes jeg er et ret interessant spørgsmål, så jeg vil gerne have at tage lidt nærmere stilling til. Skal jeg sige lidt? Ja. Der kom en fransk bog, som var et udvalg af hans tekster for et par år siden, som hed Despotisme uden despoter. Og det er sådan set langt hen ad vejen det, han er opmærksom på. Det er ikke slægtskabet mellem diktaturet og demokrati, men det er, at du i et demokrati kan udvikle tyranni uden tyranner. Ikke? Og det er den der forfaldsmulighed i demokratiet, de forskellige former. Altså han bruger også det udtryk en dues, altså en mild eller en blid despotisme mange steder. Det er det der med, at i en kultur, hvor ingen på aristokratisk vis må bestemme over andre, der får du sådan nogle ingenmands instanser, ikke? Som, hvor du også ligesom kan sige, hvis du er regering, vi vil ikke gå ud og sige, hvad for nogle skoler, der skal lukkes, vi tager bare de skoler, der er mindst søgning til, og så lader man ligesom en eller anden læsning af markedet, eller du kan få nogle konsulenter til at komme ind og bestemme, hvem der skal fyres, for hvad bliver ikke efterspurgt. Altså, han er meget opmærksom på forskellen på demokrati og diktatur, og han fastholder, at det her, den bløde despotisme, er at foretrække frem for den anden despotisme. Derfor skal vi alligevel være opmærksom på det. Og man kan sige, at der, hvor han ikke er tvetydig, det er med hensyn til friheden. Det er også, han er tvetydig med demokratiet, hvad demokratiet udvikler sig til osv. Men med, altså, han elsker friheden langt mere end demokratiet. Det er, altså, det er utvetydigt. Det er også. Der er det friheden, det er den store værdi for ham, så at sige. Han er bange for demokratiet. Ja, selvfølgelig er han der, men altså igen, ikke på den måde, som... Altså, han er jo ikke bigot, ikke også? Han er jo ikke sådan... Og han, selvom han har aristokratisk herkomst, så er han jo ikke sådan... Altså, det er jo det, der er det fascinerende ved ham, ikke også? Det er jo, at han analyserer det som noget, der vi har med os, og som vi ikke kan... Altså, vi kan ikke skrue tiden tilbage, ikke også? Altså, at vi kan ikke gå tilbage til at have et enevældigt samfund i slutningen af 1800-tallet, eller noget som helst, ikke også? Altså, der er ikke nogen vej tilbage. Vi må arbejde med demokratiet, men vi skal bare være klar over, at det også har sine skæve sider. Jeg vil også sige, i en historisk kontekst, hvis du sammenligner ham med Søren Kierkegaard, ikke? Søren Kierkegaard har jo blik for mange af de samme ting. Ikke? Altså, han, i en demokratisk kultur, der siger man ikke, jeg vil have, at du gør det. Der henviser man til principper, almene principper. Jeg gør det, for at jeg vil ønske, at alle skulle kunne handle på den måde. Så det er ikke mig, der bestemmer over dig. Det er regler, der bestemmer her. Det vil sige, at når vi handler, så sætter vi os ud over vores jeg og går hen til et anonymt mand. Ikke? Og derfor får man et anonymitetsregime. Og det forkaster Kierkegaard. Altså, Kierkegaard er ikke ambivalent. Ikke? Han synes, det er forfærdeligt. Ikke? Og det der med at handle for princippets skyld, altså, det holder ikke, for det er jo i selvet, at der er ild i os. Ikke? Og så slukker vi ilden, og så gør vi det til reglen. Ikke? Kierkegaard er entydig i forhold til demokrati. Ikke? Eller tag for nu at tage en, der sådan historisk er på den anden fløj, som der var ret tæt beslægtet med Kierkegaard, Brandes, ikke? Brandes, han siger på grundlovsdag i Frederiksberg 1885, da han bliver klappet ind, ikke? Der siger han, jeg har slet ikke fortjent det her bifald. Hvorfor er det? For jeg er ikke demokrat. Meget kan man sige mig, men jeg er ikke demokrat. Og hvorfor er Brandes ikke demokrat? Jo, siger Brandes. Det er fordi, at det betyder jo, at de mange, der ikke ved noget, har lige så meget at skulle have sagt, som de få, der ved noget, ikke? Han siger, det er jo en grundlov, at de få er kloge, og de mange er dumme. Ikke? Hvis de mange så har lige så meget skulle have sagt, som de få, ikke? Så går det den vej. Så hvis du sammenligner med nogle af vores egne, altså den ene skulle ligesom være den store modernitetskritiker, og den anden skulle være den store bannerfører for det moderne, de er meget mere, altså de er meget mere afklaret i deres kritik
af demokratiet. Hvor det, der er det fede ved Tocqueville, synes jeg, det er jo, at han går ind og mærker alt det, der er enormt ubehageligt. Ikke? Og mange af lidelserne i vores kultur er ubehagelige. Ikke? Det er ubehageligt, at man har en masse unge mennesker, som egentlig formelt kan alt og er enormt dygtige, og som hele tiden er bange for at blive afsløret som nogen, der ikke kan en skid. Ikke? Det er ubehageligt, at folk går op og får 12 til eksamen, og det de får ud af, at de er skide bange for, at det går dem dårligt dagen efter. Ikke? Og det er den der sensitivitet, han er bange for, den er jeg sgu også bange for. Det var bare ikke til at forkaste demokratiet. Nu har vi en spørger mere, men jeg må lige hurtigt sige, at det er jo et ægte dilemma, du gør opmærksom på, eller som med Brandes. Ikke? Jeg var så heldig at høre Mogens Lykketofts fødselsdagstale til Marianne Hjelved, da hun blev 60, og der sagde Mogens Lykketoft, at det, der altid har været kors for den radikale tanke, var, at de var så kloge, og vi var så mange. Og det bliver de bare ved med at undre sig over, og det er aldrig nogensinde gået væk. Så det er et problem, der findes. Og så har vi et spørgsmål her. Det der med at sætte frihed over demokrati og have det der noget tvetydigt i forhold til demokratiet, det er jo i virkeligheden noget, der gælder for hele den klassiske liberale tradition op til, i hvert fald efter John Stuart Mill. Hvilket nok godt nok ind for altså, valgret for kvinder også, ikke? Men altså, ellers havde han jo et elitært forhold til det, ikke? Som alle os før ham i den liberale tradition. Ikke? Så hvor ved er det præcis, at Tocqueville adskiller sig fra andre i den sådan klassiske angelsaksiske liberalismes opfattelse og kritik af demokratiet ligger. Fordi de var jo heller ikke sådan, de var ikke demokrater. I hvert fald ikke sådan juhu-demokrater. Ja, hvem vil? Nu skal jeg passe på ikke at i gang sætte en ny diskussion, men altså, Tocqueville er jo sådan en, altså han bliver både betragtet som konservativ og som liberal, ikke også? Han er egentlig begge dele på en eller anden måde, ikke også? Og det er det, jeg egentlig også synes er fascinerende ved ham, det er jo, at han ikke er, han er ikke et hvad skal man sige, sådan en lejer, er ikke til at finde i en lejer eller en bås. Altså han er jo liberal i hele den her veneration for friheden, ikke også? Altså der er en, men han er jo så, hvad skal vi sige, han har ikke den her, hvad skal vi sige, tyrkertro eller optimisme, som måske kendetegner mange liberale, at hvis man bare ligesom får nogle institutionelle, konstitutionelle friheds ordninger, så vil alt gå godt, så at sige, ikke også? Altså det er det, jeg synes er det stærke ved ham, det er, at han kan se, at den afgørende magtfaktor måske slet ikke ligger i at have den rette konstitution og så videre, men det ligger i, hvad vi bringer med os i vores hjerner, eller hvad vi bringer med os af vores idéer, og det er meget mere afgørende, ikke også? Og han har sådan en bemærkning, også, jeg synes, det er fantastisk skrevet, ikke også, hvor han siger, at despotiet i gamle dage, der gik den frem, at man lagde folk på hjul og stejle og pinte dem og brændte dem og alt muligt, men det kunne jo ikke slå, det kunne ikke slå friheden ihjel, det kunne ikke slå idéerne ihjel, fordi folk rejste sig altid af asken igen og sådan noget. Men sådan går despotiet ikke frem i de moderne tider, demokratiske tider. Der bearbejder man sjælen, og man siger til folk, der er en lille smule afvigende, ikke også? Ved du hvad, du vil blive uleset blandt alle dine medmennesker, ikke også? Og det er i virkeligheden meget mere effektivt, hele det her konformitetspres er meget mere effektivt til at undertrykke individualiteten, mener Tocqueville, i forhold til, hvad man egentlig havde tidligere. Og det synes jeg, egentlig, at han har utrolig mange rigtige betragtninger omkring det. Og jeg synes også, jeg mener også, at det der, altså man fokuserer alt for meget på konstitutionelle diskussioner, ikke også, at mentaliteten eller den offentlige mening, eller hvad vi går og tænker, det er på en eller anden måde en langt stærkere kraft, som er. Men den er jo meget mere uregerlig, ikke også? Det er jo det der, at den kan ikke designes, den, som man kan med konstitutionelle former. Det kan man jo så også alligevel vedtage, ikke også? Men så derfor er den mere sådan svær at have med at gøre, jo. Og den, ja. Ja, en lille ting er, jeg tror også nogle gange, at man egentlig forstår ham bedre, i stedet for at sammenligne ham med politiske teoretikere, som vi selv har gjort, så det er bare en tilføjelse, det ikke? Det er at forstå ham i forhold til nogle af sine samtids litterære forfattere. Altså, det er jo meget af det samme, Balzac beskriver. Det er netop aristokratiets undergang og det nye borgerskab, ikke? Det er ligesom dem, der havde dannelse og god stil, og så kommer de her vulgære købmænd, ikke, og bare efterligner det. Og det er dem, der ligesom, de er meget mere produktive, de er meget stærkere, ikke? Og de andre, de virker så slappe
og så nervesvag. Altså på en eller anden måde har han mere umiddelbart for mig at gøre med Stendhal og Balzac, og det er noget af det samme, du også finder hos Proust. Altså det æstetiske ubehag ved en politisk udvikling, som du nok politisk kan tilslutte dig, samtidig med at du synes, at det smagmæssigt er rædselsfuldt. Det minder igen, det er lidt den samme historie med Matador, ikke? At når Varnes kommer til magten, vi ved godt, de er mere produktive, ikke? Men den dag, Varnes han skal købe en personlig gave til sin kone, ikke? Der køber han præcis den samme pels, som han har set Varnes har købt til sin kone, ikke? Der han bare efterligner, at det er æstetisk, at de efterligner, men de er produktivt originale, og det den, han ligger egentlig meget for mig i den der æstetiske udforskning af moderniteten, og med den åbenhed, der også ligger i det. Ja. Lige der væk. Nu vil jeg tale lidt som amerikaner, og jeg tænkte lige bare et par kommentarer, hvordan man, hvad kan man sige, er vokset op med den tvetydighed mellem demokrati og frihed. Og hvordan ses balancen inden kulturen selv? Og det var noget med, at frihed er meget vigtig. Det er meget mere fokus, tror jeg, på borgerrettigheder i Amerika, end der er i det. Men det har været, jeg tror, at det har været lidt i Danmark, at ordet demokrati har haft så positiv en klang, at det har faktisk gjort for både frihed, borgerrettigheder, og samtidig for de flertalsafstemninger og de demokratiske former. Det, jeg vil ind på, det var lidt med, I har snakket lidt om det balance mellem de to ting, og jeg tror, at nogle af de ting, det lå i den amerikanske revolution, som var måske lidt forskellig fra den franske, det var, at det var, man kan sige, at det var en bourgeois-revolution. Det var ikke nogen fattige bønder. Forstået på den måde, at det, de ville have lov til, det var at være i fred og at blive ved med at være selvstændige. De var i forvejen selvstændige. De skulle passe sig selv, de skulle klare sig selv. Det eneste, de krævede, det var noget, hvad kan man kalde dem, noget juridiske forhold, så de kunne få lov til at fortsætte. Det var slet ikke det samme, som lad os nu sige i Rusland, hvor man har utrolig fattige fastebønder, som bliver lovet deres eget jord, det var en del af det. Men det andet var, at arbejderne, de skulle få en andel i al den rigdom. Og jeg tror, at det var noget med de kommuniste revolution i Rusland, hvor det gik galt, fordi det bliver til et krav på en omfordeling, frem for en krav om lov til at være selvstændig. Det var en ting. Men det var bare for at sige, at den balance, der er i den amerikanske kultur, det er en spænding mellem frihed og demokrati. Og det gør os for det på, at man er så fri som overhovedet muligt. Man tager et ansvar for sig selv som, så langt som man overhovedet kan. Men der, hvor det skal være fællesbestemmelse, så skal det være demokratiske. Jamen, altså, jeg er helt enig sådan set, at den amerikanske revolution er jo en kamp for, man kunne sige, negative rettigheder, hvis man skal tale sådan lidt firkantet, ikke også, for at få lov til at være i fred, ikke også. Og mens den franske revolution, det var jo ikke kun en kamp for at få lov at være i fred, det var også en kamp for at omgestalte statsapparatet, ikke også. Men det var selvfølgelig også, fordi man havde en igangværende stat i Frankrig, ikke også, som man var utilfreds med og ambitionsniveauet var jo altså, man kan måske sige, jeg tror det er Thomas Sowell, ikke også, der har den her skelnen mellem, at de visioner, der lå bag den amerikanske revolution, de var meget beskedne og begrænsede, mens den franske revolution havde nogle mere utopiske, altså lyksalighedsforventninger, eller tusindårsriges ambitioner. Og det så man jo også med det, der kommer senere, ikke også, med at nulstille tiden, og jeg ved ikke hvad, ikke også? Altså, der var de jo
monument ekstremt høje for, hvad hedder det, ambitionsniveauet i den franske revolution, mens det var i og for sig minimalistisk i den amerikanske revolution. Altså, men hvor de idéer kommer fra, at det, fordi de så det som en samtidig bevægelse, som jeg sagde tidligere. Jeg vil lige også bare lige nævne en ting, det var, at nu nævnte du den russiske revolution, der er jo også Tocqueville jo også blevet brugt, fordi den russiske revolution, hvis vi læser gamle marxister, så er det jo selvfølgelig alle de fattige, der går oprør og så videre, ikke også, men hvis man læser den russiske revolution lidt nøjere, jamen så er det jo to revolutioner, så er det jo først en borgerlig revolution, som bliver kuppet af Lenin, ikke også, og jeg havde en filosofiprofessor på Svend Erik Stybe engang, som fortalte kun røverhistorier. Men en af de røverhistorier, jeg fortalte, det var, at han havde mødt Alexander Kerensky i USA en gang i 1960'erne, tror jeg det var. Han blev ældgammel, den borgerlige ministerpræsident, de havde i Rusland der, før han blev kuppet af Lenin. Og han ærgede sig de næste 50 år af sit liv, han levede i USA, over at han ikke fik kappet hovedet af Lenin, så han sikrede den her borgerlige revolution. Og det er jo der, at et undertrykkende regime er allermest sårbart, når det åbner op for kritik, når det åbner op for forandringer. Og det er den russiske revolution et fantastisk eksempel på. Og det er man også ved at forstå i dag, at det ikke var den her marxistiske fortolkning af det, men at det faktisk var, der var enorme reformer i gang fra siden 1905 i det russiske zarstyre. Så havde de jo en tung arv med zaren og så videre. Men, ja. Der er en markering her. Er der andre? Ja. Kommer først? Nej, det er her så. Ja, altså, så vidt jeg er orienteret, så blev det at eje jord i USA, altså være jordbesidder, det gav frihed, og det gav retten til at stemme. Det var jo ikke alle, der kunne det. Og det med at eje den private ejendomsret er jo også på sin vis knyttet til, i hvert fald oprindeligt, i forhold til frihedsbegrebet. Og for at tage den amerikanske drøm, så er det jo sådan, at man er begyndt at skrive meget om i dagspressen, at den amerikanske drøm, den kan bedst realiseres i Danmark. Det er det, man snakker om i dag. Ja. Det må du svare på. det havde vist mere karakter. Det er en kommentar, end et egentligt. Men jeg vil godt sige en sidste ting, som egentlig er lidt overset ofte, fordi igen, Tocqueville modsiger sig selv en del, men han har faktisk også et utroligt godt blik for, hvordan sådan en lighedskultur også udvikler en etik. Fordi han siger, at i forholdet mellem herren og tjeneren, når herren ved, at tjeneren kan blive herre i næste generation, så behandler han ham bedre, end hvis han ved, at han vil være tjener for altid. Og han siger, at i det øjeblik, hvor forholdet mellem de underordnede og de overordnede, det bliver ustabilt, sådan så herren godt ved, at han skal skulle tage sig sammen for at blive ved med at være herre, så behandler han simpelthen tjeneren bedre. Men til gengæld, så mister tjeneren den højere sag, fordi for en tjener, der kan det at tjene et hus, ikke? Det er jo det, Karen Blixen, hun skriver side op og side ned med sine triviale litterære betragtninger fra Afrika, hvor dejligt det er for alle hendes tjenere, at de virker til huset til jer, ikke? Men det er en skide god, det er en skide god pointe, at der også er et etisk aspekt i demokrati, som man får øje på, når man studerer det som kultur, i stedet for bare de der kolde institutioner. Samtidig med, at det er også godt set, at en demokratisk kultur vil altid være i underskud for helte. Hvorfor vil den det? Jo, fordi hvis ingen må bestemme over mig, så er der ikke nogen, der kan definere mig til en højere sag, som jeg skal ofre mit liv for. Ikke? Så derfor, vi har det godt at gøre gode ting, men som Karen Blixen sagde, vi har det også for godt til at gøre det godt. Ikke? Og den dobbelthed har en skide godt blik for. Tak skal du have. Et meget, ja, aller sidste kort spørgsmål herover. Ja, kort spørgsmål. I det, man skal lægge vægtlodder sådan for og imod demokratiet i Tocqueville's optik, så er der jo i nyere politologi foregået en del forskning om, at liberale demokratier, de også begrænser volden i samfundet og volden mellem stater. Er det noget, Tocqueville han har blik for? Ikke mig bekendt. I hvert fald ikke
Altså, i hvert fald ikke det sidste aspekt. Altså det der med, man siger det med, at to demokratier har aldrig gået i krig med hinanden, hvilket jeg også mener er kontestet, men lad det ligge. Det har han overhovedet ikke, det har han overhovedet ikke blik for. Men det, han har blik for, det er i en kultur, som jeg også sagde før, hvor alle skifter plads, der ved du, at hvis du behandler folk dårligt nu, så kan det være, at du får, hammeren den anden vej om 5 år. Og det er i virkeligheden ret godt set også, at meget ofte så siger man jo, at dem, der er demokrater, de er naive, fordi de tror på det bedste i folk. De tror, folk de er kloge nok til at styre sig selv og gode nok til at opføre sig ordentligt, uden der er nogen, der fortæller, hvordan de skal opføre dem. Men der mener jeg, hvis man har den holdning, så har man grænseløs tillid til dem, der bestemmer. Ikke? Så har man jo tillid til, at regenterne er bedre, hvis de ikke bliver kigget over skulderen. Og det peger han faktisk ret godt på. Det er det samme, Fukuyama siger i den der Origins of Political Order. Ikke? Det er, kinesernes problem med det manglende demokrati, det er sgu ikke, at de har mistillid til befolkningen. Det er, at de har alt for stor mistillid til deres ledelse. Hvad gør de, hvis de får en idiot som leder? Lige meget kort. Jeg synes dog, jeg kan huske, det må I også lige friske min hukommelse op, altså at det er jo 1835, vi snakker om, og han skriver meget om USA's geopolitiske position, specielt i afsnittet om præsidenten for eksempel, og siger, jamen altså, fredsomligheden er udspringer af den geopolitiske situation, og derfor så spiller han den bare til hjørne, eller hvad man skal sige, ja, sådan er det, der er alt det der vand. Jamen det, han siger, det er noget andet. Det er, at de er velsignet af ikke at lægge op til nogle lande, som kan være deres fjender. Altså, at de er sådan set befriet for det geopolitiske spil, hvor han jo kommer fra Europa med vores historie. Så på den ene side, så har de ikke noget aristokrati, som de definerer demokratiet negativt i forhold til. På den anden side har de ikke naboer, som er potentielle fjender, som de definerer staten negativt i forhold til. Derfor får de en positiv politisk kultur. Så fik du det sidste. Ja, så kan vi være flinke, og det bliver så meget, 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 meget kort. Vi skal. Forholdt Tocqueville sig til det, der oprindeligt var meningen med det hele, nemlig den blandede styreform, som man jo også kendte i antikken, og talte om både i Grækenland og i Rom, og som det også oprindeligt var meningen med de frie forfatninger, som skulle afløse enevælden i Europa i nyere tid. Forholdt han sig til det spørgsmål om den blandede styreform, vi har monarki, aristokrati, demokrati? Altså det er jo med i kimform hele tiden også, men han har jo ikke en, det er jo det, der gør det så godt at læse, synes jeg, det er jo, at det ikke er, altså hvis man læser altså store dele af Platons staten og også Aristoteles' politeia der, er jo, undskyld, jeg siger det ret kedeligt også, fordi der er sådan en opdeling af styreformer og så videre, og deres forfaldsformer og så videre. Altså det er jo, han forholder sig til virkeligheden, Tocqueville, kan man sige, ikke også, og beskriver det, han ser, ikke også, og det er jo ikke sådan en, i den forstand, sådan en afhandling, hvor han gennemgår forskellige styreformer, men han har jo, altså, det er jo hele tiden med aristokratiet, han kommer fra, og har med fra Frankrig, og som er fraværende i USA, ikke? Og så videre, og diskussionen om, kan man have styreform uden monarki og så videre, ikke? Så det er jo hele tiden med, men det er jo ikke ekspliciteret i sådan en diskussion om dem som styreformer, men det er jo sådan set det, der er det befriende, synes jeg. Og så siger jeg ligesom alle studieværter, Rune Lykkeberg, ganske kort her. Ja, det sjove er, at de diskussioner om den blandede forfatning er jo meget eksplicite i The Federalist Papers, at der taler de jo meget om, de vil jo ikke have et demokrati. Altså Madison vil have en aristokratisk republik. Så på den måde er blandingen er jo skrevet ind i Federalist Papers og i hele grundlæggen af USA. Dengang, der tænkte man jo heller ikke på demokrati som noget, der kunne være repræsentativt. Et repræsentativt demokrati var et contradictio in adjecto, for det, at nogen skulle tale for andre, ville privilegere et politisk aristokrati. Og den spænding har han overhovedet ikke noget blik for, ligger i den amerikanske politiske historie. Disse var ordene, og så vil jeg sige tak til jer begge to. Jeg synes, jeg giver en hånd. Så Martin, du får det aller sidste ord. Jo, tak. Og det er for at sige tre ting.
Det ene, det er, at de af jer, som ikke er kommet her ind i lokalet via Cepos nyhedsbrev eller Facebook-gruppe, så vær opmærksom på, at vi laver mange andre ting, og I er meget velkomne en anden gang, så tilmeld jer vores nyhedsbrev eller Facebook. Det andet, jeg vil sige, det er tusind tak til vores fremragende ordstyre for endnu en gang at stille op. Det er altid en god idé at have en lært ordstyre, når man har lært det. Talere. Taleren har du takket, men jeg vil også lige skynde mig og sige tak til jer også. Og så endelig, så vil jeg sige, husk nu at købe bogen på vej ud. Og tak fordi I kom.